I dag der har jeg kastet mig ud rigtig vildt. Her har jeg 10 æg, og det er altså til hele æg. Og de skal ud og hoppe med mig, fordi om lidt, så er det godt, jeg ikke har en kylling nu. Nu skal vi se, hvor mange æg, der overlevede. Dam, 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 dam. Det gjorde de alle sammen. Der er en lille sjov fakt ved æg. Det er, at et æg det er faktisk rigtig stærkt, hvis man gør sådan her på højkant. Fordi så hele vægten kommer på hele overfladen. Til gengæld, hvis man gør sådan her, så er det ikke så stærkt. Men det skal lige være lidt vildere. Fordi herover i det her køleskab, der er der en syg høne, der har lagt 1134 æg. Tada! Og som I kan se, så er der 4 hylder, 2 skuffer, og så er der herovre, der er der 72 æg. Og køleskabet, det skal ud på fuldstændig samme tur som mig. Det skal op i 69 meters højde, og så bare ud over. Og det bliver exciting! Nu skal I høre godt efter derhjemme. Der er 1134 æg, og køleskabet med æg i vejer 135 kilo. Da jeg sprang med mine 10 æg, der var der altså ikke nogen af dem, der smadrede. Vi tæller hele æg. Skal der bare over tælles? Ja, det gør jeg nu. Exciting! Da-da. Så! Sådan, det var de sidste 7. Og nu er der 697 hele uskadede æg. Nu jeg kan ikke mere æg nu. Jeg går hjem og laver omelette.